4464. Vi, jeg spiller Team Fortress 2 med Malik og Niklas. Hejsa. Niklas, han er vist en ny gæst her. Ja. Yeah. Selvfølgelig Malik, er en ny gæst, jeg er lige kommet. Men Malik mødte vi i går, tror jeg. Da jeg spillede Dwarf vs. Zombies med Miki. Så jeg har ligesom vendt mig til det her gameplay. Ja. Men Niklas, han er ny. Yep. Hey. Rest er ny. Niklas, han er 14 år og bor på Sjælland. Forhold til Miki, som bor på Fyn. Go Sjælland. Det ved de godt. Go Sjælland. De ved godt, jeg kommer fra Fyn. Nice. Burde du ikke få lidt healing? Der ligger noget healing lige derop. Ah! Pyro. Ja, kom nu. Åh, oh, han fik mig. Nakket af dig. Ja, så er der bare lige de der 16 sekunder, hvad man skal... Jeg tror, jeg kom til at nakke dig, Malik. Du døde lige hver efter. Ja, men det var på grund af en anden pyro. Ja. Ja, jeg tror, vi havde... Når vi venter, så har vi noget speed på imens, ikke? Hov, jeg glemte helt, at vi... Lol. Jeg kan se dig. Hvem? Kom her. Hvad? Dig. Malik. Nej, jeg kommer ikke. Nej. Ja. Jeg skal forsvare point B. Nej, du... Du dør. Fy, Niklas. Du skal ikke... Du skal ikke våge at komme herover. Undskyld. Det var ikke helt med vilje. Ikke helt, nej. Nej, pyro. Og jeg døde. Ja, så kan jeg lige så godt skifte klasse til min bedste. I ved godt, I har tabt den her runde, ikke? Ja, selvfølgelig har vi det. Det har vi hver gang. På den her server, der spiller man en team, hvor rød bare skal forsvare uafbrudt, så... Og der døde du. Det er fuldstændig umuligt for rød at vinde overhovedet. Det er faktisk sket en gang. Hvor vi bare byggede sådan en mega sentry forsvar på område C. Nå, men hvis vi nu alle tre bliver rød på et tidspunkt, så synes jeg, vi alle sammen skal gå totalt ingeniør-baserk og bare i V. Jeg tror, der var omkring 11 sentryer, der stod og skød på folk hver gang. De bare nærmede sig. Jeg begynder at bygge nogle maskiner, så... Nå, jeg kan godt se dig. Husk at bygge sentryerne udenfor. Hvorfor? Hvis vi kunne lave sådan en dobbeltkamera, så både når folk ser videoen, så kan de se på begge skærme samtidig. Hvordan? Så kan de selv vælge, hvilken en de skal kigge på. Men det kræver så, at begge computere... Nej, ikke udlægge min. Den er ude bedst. Vi løber fuldstændig overrup. I am just so awesome! Så skal jeg måske vælge den anden en. Yeah. Okay, vi vælger... Okay, Miki, ingen engineer. Det er selvmord. Ja, yeah, det må du nok sige. Prøv at se, hvor tæt I er på at tabe. Ja. Yeah. Det er awesome. Okay, jeg har tabt. What?! Jeg har stadig ikke helt tabt. Bare tæt på det der. Jeg prøver at få den omvendt. No, you don't! Oh, what the... Nej. Alright, I tried to be the nice guy, but now I'm bringing up the big guns. Heavy'en, den er ret god på små steder, som i den her bane. Ja. Yeah. Hvordan kunne du forudsige, at jeg ville komme med sådan en? Måske fordi du sagde big guns. Jeg har sådan... Wow! No! Nej. Ah. Er du nakket? For groft? Du ved. Jeg kan se, at man ikke er sådan helt retarderet lige nu i øjeblikket. Ja. Jeg er rød. Nu er jeg blå. Jeg er rød. Nå. Jeg er blå. Utroligt. Hvorfor kommer vi aldrig sammen? Kan man skifte hold sådan bare? Ja. Miki, kan du se, om du kan skifte til blå? Nej, vent lidt. Jeg er lige så godt i gang. Du gør det på punktum. Jeg kommer rød. Der levede jeg. Det gør jeg er rød. Jeg er rød. Jeg kommer også. Jeg er rød, goddammit. Ja, ja. Nå, ja. Kom nu, bliv nu færdig. Jeg vil have lov til at være... Rød. Nå, der er for... Yay, jeg kan godt.
Jeg har lov til at være rød, så nu er vi alle sammen. Yay. Du har allerede startet der, Niklas. Niklas, du bygger allerede Centurier i C-området. Ja, okay. På et eller andet tidspunkt, så bliver vi nok nødt til det alligevel. Jeg er med. Forkant, men pas på, at I må man. Det var godt nok. Lån mig lige din dispenser. Nej, det er ikke engang din. Ej, jeg går så bare over i spolen. Du kan få 200 metal med det samme. Jeg bygger lige en dispenser. Vi har ikke så meget brug for heavy military i øjeblikket. Nej. Der var en, der opgraderede mit tårn. Dit tårn? Ja, altså min sentry. Nej, jeg gider ikke det der. Ah. Nej. Hvordan annullerer man en eksplosion? Det tror jeg ikke, man kan. Nå, du vælger et andet våben. Nå, okay. Okay, min dispenser er level 3, og det er min sentry også. Jeg planlægger at bygge en teleporter, så folk kan komme hurtigt til... Vi må skynde os nu. Okay. Det her, det er nu vores frontlinje. Ja. Vi har hvor mange sentries? Tre i operationen i øjeblikket. Wow, de er mange. Nej, ikke eksplodere min sentry, nej. Oh shit. Jeg kan se dig, Malik. Kan du klare min... Alle mine ting har brug for reparation. Åh, nej, ikke min sentry. Kan du klare min sentry, hvis den ikke er ødelagt? Jeg skal se, hvad jeg kan gøre. Den er ødelagt. Ja. Jeg prøver at se, om jeg kan sætte en ny sentry op. Min blev nemlig... Åh! Du flyver bare. Jeg blev sprunget op i luften. Åh, nej, der er jammer. Shit. Ah, spion. Hold op. Jeg hader pyromaner. Det her går godt. Han der set vicious, han er bare irriterende. Jeg prøver at tage en spion. Og se om det kan gå bedre. Vi har også brug for nogle heavy. Okay, så tager jeg en heavy. Jeg er på vej. Nej. Vi tabte. Ærgerligt. Ja. Sidste spil. Jeg er blå. Jeg er rød. Jeg er rød. Skal jeg skifte? Ja. Ja, yeah, jeg kan også rød. Jeg synes klart, det er sjovest at være rød, selvom det altid er blå, der vinder. Mm. Okay, lad os prøve at holde i det, de der små punkter. Yeah. De er helt klart sværest at tage. Okay, Skal vi gå efter B? Ja, B, den er let at forsvare, forholdsvis. Ja, jeg gør min metode igen. Altså sådan, jeg bygger... Nu kommer de. Hurtigt, skynd jer. B. Ah! Det er nødt til at være de er A nu. Min bare sentry. Rolig. Vi holder B. Skynd dig nu med at bygge. Au. Byg. Okay, vi har problemer. Selvfølgelig har vi problemer. Vi er rød. Og min dispenser er nede. Nice, hvad laver du i C? Må ikke, du skal komme op til fronten? Vi bliver enige om at tage B og forsvare den. Så har vi muligvis en chance. Altså, hvis vi også beskytter C, det er jo den, de skal jo tage til sidst, så har vi større chance for at vinde. Nej, fordi der taber vi altid. Lad os tage en af dem, der er nemmere at forsvare. En, der kun har to indgange. Altså, hvis vi holder B, så kan de ikke komme frem til C. Ja. Men jeg tager C sådan bare for sikkerheds skyld, det gør. Okay. Nej, kom nu og støt os, helt ærligt. Hvis du støtter os, så... Nej! Går der lærer! Okay, min den er level 3. Okay, I got a problem. Tag den med over til B. Vi har brug for assistance i A. Vi har en rocket her derinde. Au. Skynd dig nu, landband. Hej. Han har overdrevet lidt liv tilbage. Sådan der. Det burde være forholdsvis læst for en ingeniør at gøre. Nå, rolig, jeg kommer som en ingeniør. Nej, du kommer kun til B. Helt seriøst, hvor svært kan det være at holde én enkelt? Det er ret svært, når man har en skød shotgun. Prøv at se, om jeg kan finde... Du har en spejl lige bag i dig, Niklas. Altså, hvad en spejl? Okay. Jeg går op til scenen igen. Skøn! Jeg fik... Vi kan ikke holde B. Det er simpelthen umuligt. Nej! Intet er umuligt. Nå. Skøn, ja. Jeg var engang tæt på at dræbe en.
med tre shotgun-skud. Jeg går over til perfekt. Okay, hvad er, hvor er... Åh, jeg går hen tilbage nu. Vi kan ikke nå det. Nej, hvorfor kom du ikke, da vi skulle bruge dig? Helt ærligt. Jeg har nok holdt lidt længere. Shit! Der er du, Malik. Ja, du står, hvis det flammer, og du er død. Ah. Vi har tabt den her. Vi er færdige. Okay. Jeg tror, vi bliver overflyttet til blå nu. I denne omgang, så hvis vi bliver rød, så... Jeg er rød. Jeg er også rød. Jeg skifter okay. Ind. Ja. Denne gang koncentrerer vi os alle tre om B. Yeah. For den er mega let at forsvare. Ja. Hvis vi bare har de ordentlige midler. Det her er den sidste omgang, så jeg tror nok, vi siger farvel. Nå. Jo. Altså, til vores... Men så det er bare farvel til videoen, ikke også? Ja, det... Vi kan sagtens spille videre bagefter. Okay, de kommer! Jeg er på vej mod B nu. Det er så hårdt at løbe. Hold op, min sentry er allerede level 3. På grund af, at jeg fik hjælp af... en eller anden. Jeg er også i gang med en dispenser. De bygger en sentry derinde. Spørg mig ikke, hvorfor. Indenfor? I B-spawn? Nej, men så du ved en af indgangene. Altså, jeg er vist... Jeg... Altså, man kan se igennem roden. De har en dispenser, de har en sentry turret. What? Hvad skal de bruge en sentry til? Aner det ikke, men den står derinde og er fuldt opgraderet. Blå er helt skøre. En dispenser er allerede level 3. Jeg er henne ved B. Ja, det er jeg også. Jeg skal bare holde den her. Min klarer det hele. Jeg bygger lige en teleporter. Kommer I ikke folk, snart. Kom hurtigt. Hvad mener du? Jeg er i B. Er det dig? Ja, det er dig. Jeg skal lige bygge en indgang nærheden af spawnen. Shit! Er der nogen, der kan reparere min sentry? Nej, jeg er sådan, du ved. Muscle guy. Jeg kan ikke. Det var jeg tæt på. Jeg kan ikke rigtig... Jeg vil rødt og rød skilt. Ja, det er rigtig... De sætter de der sabber på min sensory hele tiden. Spion. Ja. De har heller ikke engang fået overtaget B. Ja, for det er den, jeg beskytter. De er bange. Nej, vent, jeg har ikke fået overtaget A, på trods af, at det kun er B, vi koncentrerer os altså, om. De er bange for mig, så... det er demomanen! En teleporter. Vent, hvad? Jeg blev nedfrosset. Ja, jeg så godt. Okay, i det her tilfælde var det en demoman, der var forklædt som spy. Eller en spy, der var forklædt som demoman, mener jeg. Kom nu op tilbage, mand. Det er det rådsygt, når de tør at komme op. Wow! Er det okay, hvis jeg skifter... Er det okay, hvis jeg skifter til B? Eller... rød? Ej, come on! Helt ærligt! Det var den samme igen. Altså, der er en, der blev dybfrosset. Og døde. Det er mig. Var du en... Er den samme fyr igen. Ved du, hvilken fyr det var? Hvad er han var forklædt som? Byggemand? Han var ikke forklædt, han var usynlig. Var du en byggemand? Var du en byggemand, Bob? Hallo? Hallo? Ja? Var du en byggemand, Bob? Altså en, der bygger dims? What? Niklas, du er fri til at bruge min sensory, eller min dispenser. Tak. Men jeg spørger dig, var du en slags... Vi har en jammer. Jeg spørger... Jeg fik shit. Der var noget, der sprang i luften. Jeg døde af en spion.
Ah. Lol. Der var en spion, der hed Malik. Okay. Så er det klart, at det er en spion, jo. Nå, de fik i hvert fald en sensory. Jeg genopbygger den lige. Okay, jeg prøver at komme ind om 1 sekund. Ah, ærligt. Sensory. Okay, nu går jeg hen og beskytter af. Det her er simpelthen så kedeligt. No one destroys my sentry. Det sker ikke det her. De har A. Eller B. Undskyld. Det sker. Nej, kom så til B. Eller også kan vi bare koncentrere os om A. Ja, jeg går hen til B om hvad nu, det? Fordi der er nogen. Jeg går til... Nej, vi... Jeg går til B'en, hvor jeg er. Nå. Vi kan sagtens god idé, Miki. Du er nemlig heavy. Hvis du kan rydde området. Det ville være helt vildt godt. De har allerede ryddet området. Ah, der er en, der skubber mig. Nej, B! Jeg fik en. Jeg fik også en spion med min shotgun. Wow! Der er en kopi af dig! Der var en kopi af dig, Niklas. Nå. Spion. Der er du, Malik. Jeg hopper. Ja, det gør du. Jeg. Det ved jeg. Kontrol. Okay, bereder jeg på en mega assault. Mm. En medic med mega godt gevær plus healing. Det er ikke en god. Så lad os tage os af. Vi tager os af. Yeah. Er I med på den? Nej, vent. B er væk. I er væk. Nej, der står 3. Okay, vi prøver at koncentrere os om A. Den burde også være forholdsvis lidt at forsvare. Vent lige på mig, Malik. Nej, jeg er så langsom. Jeg er så langsom. Jeg er en buttet. Jeg fik en heavy med min shotgun. Nej, de har B, de har B. Det er mega svært at dræbe med sin shotgun. Nu skal vi have A. Jeg beskytter din sentry. Godt. Vil du også prøve at opgradere den så godt du kan? Så bygger jeg en dispenser, som du kan få metal fra. Nice, hvad laver du? Jeg laver mange ting, der er nice. Yeah. Shit. Kom så, din... Skræmmende dispenser. Hvorfor kommer jeg hele tiden i ild? Au! Nej. Ah, Niklas! Jeg bruger metal! Du bruger det hele! What the f... Nej! Det var hurtigt min dispenser. Jeg fik en. No one destroys my dispenser! Nej. Kom så! Jeg går tilbage. Ah! Og spion fik mig. Og han sprang ind i en væg. Hvis jeg bare havde fået 40 mere metal, så har vi ikke kunnet klare det. Hvorfor tror jeg hele tiden, at trappeopgangen op til sniperreden er vejen til A? Det ved jeg ikke. Okay, det giver overhovedet ikke mening. Okay, nå. Jeg går hen mod A, okay. Tre pipers! Nej, Miki, du går ikke til B, for den har party de allerede. A. Det er det, jeg vil. Okay, nej, alle sammen koncentrerer os om C, vi har mistet A. Okay, vi har mistet A. Bare koncentrere os om C. Lidt mere. Det er lidt for sent for mig. Jeg skal lige vente de 15 sekunder. Okay, 10 sekunder. 9 sekunder. Hvorfor skal det også lige præcis være en time? Så ved man godt, at hvis man spiller som rød, har man tabt. Nej, men det er sjovt at være rød. Nej, det er kedeligt. Jeg elsker det. Det er noget sjovt at være rød. Ah, der er nogen, der kan se. Det var dog helt vanvittigt, jeg hader de spioner. Ja, hvem gør ikke det? Nå, jeg hader dem mest. Au. Det gjorde ondt. Der er nogen... Jeg bliver domineret af nogen lige i øjeblikket. Ikke så fedt. Okay, jeg går også over til Heavy nu. Vi har ikke tid til at bygge sensors. De er alligevel alt for udsatte. Kan nå dø nu i blå dimse. Er der nogen, der har en dispenser? Nej, jeg kan ikke lave en. Crap! Vi kan godt holde den i en time endnu.
Selvfølgelig kan vi det. Nej, ja, hvis det ikke helt, spion, tror jeg. En spion inde i C. Ja, jeg blev også dræbt af ham. Okay, de har C. Jeg prøver lige at se, om jeg kan stoppe dem. Au. Au. Det kunne du godt. Nej, det kunne jeg ikke. Nogen har. Åh, han har så lidt liv tilbage. Jeg prøver at være scout. Åh, vi tabte. Au. Heldig er ikke noget at spawn, så jeg kunne blive ydmyget. Ha, der er en, der dominerer okay, dig. Jeg... Nå, jeg får lov til at være rød. Og... jeg fortsætter også med at være rød. Yay! Endelig. Oh, nice. Jeg hvorfor er du sniper? Sniper? Den kan jeg ikke finde ud af. Den er virkelig dårlig til. Jeg skifter til en med en grenade launcher. Hvad? Jeg skifter til en med en grenade launcher. Den er svær, vil jeg sige. Hvorfor? Vi skal jo forsvare. Selvfølgelig skal vi det, men nej, det er stadig ret svært. Nej. Der er nogen, der er henne væk. Okay, jeg troede ellers, jeg kunne få en. Jeg har næsten... Du kan godt se, hvor svært det er som sniper, også? Åh, jeg troede, der var en nøgen mand. Au! Nej, jeg hedder en spion. Hvis vi trykker spion, zombie i teksten, ikke også? Hvis vi trykker det i chatten, ikke også? Så bliver jeg skinnet som zombie. Okay. Det er sjovt. Er B nu. Vi skal hen til B. Yay. Over til B, over til B, over til B. Jeg vil ikke fiske dø. Au. Utrolig, jeg ikke er død endnu. Der var en spion, der fik mig som klæde. Yeah, skal vi arbejde sammen? Vi går hen til B. Så vil jeg være heaven. Okay, skal vi se om... Niklas? Skal vi se, om vi kan overtage B for dem? De er virkelig dominante i området. Jeg er allerede på B. Jeg er på B. Nå, okay. Eller retter bare på B. Okay, yes. Au. Lol. Der var en fjendtlig soldier-klasse, som skød på mig med sin bazooka. Men det dræbte ham selv. Det er virkelig dumt. Så er det lidt kamikaze-agtigt. Lol. Ja, jeg kan se dig. Så skal jeg også prøve at være skabt. Og, Miki, er du stoppet med at filme? Lol. Okay, jeg tror, vi har spillet to runder, efter du sagde det. Okay, nu lover vi det her. Det er den allersidste runde. Dø nu! Allersidste runde, okay. Hvad snakker du om? Åh, der var en, der nåede at redde B i allersidste øjeblik. Det var nice. Det var Miki. Jo, det var nej, det kan ikke være dig. Det er det. Miki som scout. Og ja. Ej, det er du for dårlig til. Jeg så det lige på cam. Nej, du gjorde ej. Nå. Okay. Oj! Jeg løb ind i en... Lol! Jeg løb ind i en fjendtlig spy. Og jeg skød ham med min fomber. Jop. Åh, der var en, der eksploderede. Åh, vi dominerer i... Løbe! I er virkelig dominante i B. Go us! Okay, der er en, der hedder Malik. Måske er han spy. Okay, hvor er noget healing dims? Det ligger sådan lidt alle steder. Du fandt lige en. Der ligger også en kæmpe stor en herover, hvis du lige følger efter mig. Okay, hvor er du henne? Det er ikke dig. Det er heller ikke dig. Er du scout?
Ja. Au! Jeg blev nakket af en okay, klippebombe. Så... Niklas, hvis du er demomand, kan du så ikke lige lægge nogle af vores klippebomber ud foran deres indgang? Jeg har ikke nogen klippebomber. Har du ikke? Nej. Har du spildt dem alle? Jeg har ikke nogen. Jeg startede ikke med nogen. Jo, det gør du altid. Nej, det er dit der andet stod våben. 0. Det er dit andet våben. Ah, okay. Nu vil jeg ellers bare gerne lige prøve sniperen. Du ved, jeg er ikke særlig god til det, men jeg kan jo altid prøve at se, hvordan det vil gå. Tror jeg? Ja, ja. Nej, det gør jeg ikke. Heaven! Det kunne vi ellers virkelig godt bruge nogle... Problematisk. Okay, nu vil jeg være Heaven. Jeg lige... nej, du fik næsten en fiskedød, og din... Jeg kan godt lide den. Jeg fik næsten et fiskedraf. Eksploderende hoved. Endnu et eksploderende hoved. Ja. Yeah. Ja, det var ham, der kapper. Skynd jer til B. Ja, jeg klarer det her. Let's do this. Shitty pants. Wow, de er godt nok ved at have taget i B. Pjat. Bortset fra, at de er fuldstændig dominant. Så... Jeg har brug for en heavy derovre. Men jeg døde. Godt. Hvis du rykker til B, jeg forsøger stormområdet. Jeg har en heavy, en bazooka-tropper og en medic. Vi har tabt området. Jeg er blå nu. Er du blå? Nå, du bliver sikkert rykket. Bare for nederen. Ikke for ham. Nej, ikke for ham. Han får bare flere point. Der var en eller anden heavy, jeg skubbede ned lige der. Lol. Okay, fiskedrab. Det gider jeg ikke, det her. Fiskedrab! No, jeg kan ikke få fiskedrab. Han gik lige ind i sin spawn. Jeg tror, jeg var ved at have ham. Når I lige taber stort, så stopper vi episoden. Ja, desværre. Desværre. Er det ikke den første episode nogensinde, hvor vi spiller Team Fortress? Au. Eller har jeg? Ved jeg ikke. Miki, er det ikke første episode, du spiller Team Fortress? Jo. Jamen så... Tillykke med det. Tillykke med den allerførste. Team Fortress gameplay. Anno 2013. Selvfølgelig er vi det. Har du hørt det, Niklas? Du bliver stjerne. Jeg har min svivel, men okay. Er det dig, jeg skyder på nu, Niklas? Nej, det var det ikke. Dommet spion! Det er frustrerende at spille mod spioner. Ja, de er faktisk pænt irriterende. LOL! Okay, det skal jeg lige have et screenshot af. Lå, hold på grineren. Jeg tog et screenshot af en eller anden, der stod en død demomand, der sad på nogle kasser, og lignede, han sad og slumrede. Ej, det skal jeg lige vise jer bagefter. Det skal jeg lige prøve at se. Okay. Nej, hvor grineren. Jeg tager en heavy. Jeg tog lige et screenshot. Det ved jeg godt, hvordan man gør, ikke også? Nej. Det er F12. Så tager jeg screenshots. Okay. F12. Hvordan? Skulle der gerne komme sådan en dig? Og så blækker den et lille stykke tid, og så skulle den være taget. Så tror jeg nok, jeg tager en... Ikke en skov, hvad hedder han nu? Au. Vi får... Okay, jeg skifter til engineer. Niklas, hvad er du? Heavy. Jeg skifter lige til engineer. Se ser sikkert nok ud til... Nej! Nice! Hvordan kunne du gøre det mod mig? Hvad? Hvordan kunne du gøre det mod mig? Hvad snakker du? Og mig? Nice, skød mig. Nå, mig? Altså, ja, jeg er god til scout. Eller... Jeg kan ikke huske, hvad det var ikke en scout. Det er en... Det er engineer? Jo. Idiotkassen. Okay, så... nej. Vi har en spion i blandt os. Og jeg aner ikke, hvem det er. Han har lige sat en... Så bare skyd på alderen hver.
Så går det nok. Min sensu tager hele tiden skade. Det er pænt irriterende. Jeg skal hele tiden finde nye ting. Au. Det er som at gå i et minefelt, det her. Altså, er det, følger det et minefelt? Spørg bare, spørg bare. Nej. Selvfølgelig er det ikke et minefelt. Er det ikke? En heavy fiend, Oh, no. Et hvem, der var heavy'en. LOL. Det var ikke bare én heavy, det var mig heavy. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Hvis han siger, at det er ham, hvad tror du så, det er? Au. Jeg står bare her og brænder ammunition. Jeg er rød nu. Jeg står her og brænder metal. Lol, jeg er rød nu. Au! Min egen sensory gik imod mig. Du havde en spion i ryggen. Det burde ikke være fysisk muligt. Den så bare skød direkte på mig, men alligevel så skød den en spion lige bag mig. Sådan lidt, Og hvad kan man så lære af det? Hvad med at blive forskrækket? Nej, faktisk ikke en skid. Jo, man kan lære, at hvis en sensu begynder at skyde på en, så skal man bare gå væk fra den, fordi så vil den finde sit rigtige mål. Det er moralen okay. Bag denne søde lille historie. Rigtig vigtig. Ja, jeg forstod den heller ikke rigtigt til at starte med. Det, der faktisk, det var der vist ingen, der gjorde. Jo, altså, jeg gjorde efter at have siddet og tykket no, lidt på den. No, min sensu blev udlagt. Kniv bag ryggen. Det sker bare ikke. Au, og så blev jeg nakket af en spion. Du er ikke den eneste, Malik. Ikke den eneste. Jeg elsker de sensus. Au, er der nogen, der kan reparere min dispenser? Den bliver jammet. Altså, jeg er blevet maski. Jeg blev bygget. Den er færdig. Bare rolig. Den er færdig. Ja, så... Klarer det ikke. Eller hvad? Det gør den måske. Nej, det gør den ikke. Og bliv væk, tænker man så. Du er bare en filmspion. Nice. Jeg så bare noget sløret i luften og tænkte, åh nej, ikke ham igen. Den her gang får du mig ikke. Au. Er der andre, der kan se, at folk kaster med missiler? Overhovedet ikke. Nej, folk kaster med missiler. Eller også skyder de med dem. Jeg tror, de skyder med dem. Ja. Min fornemmelse siger mig, at de skyder med dem. Det er svært at kaste med et missil, når man skal skyde med dem. Så vinder den her runde. Hold op, min dispenser er godt nok populær. Jeg siger bare, hvis vi vinder den her runde, altså, det er lidt svært giver jeg nogle gange sodavand. Hvad? Hvis vi vinder den her runde, det giver en omgang sodavand, fordi det går da egentlig meget godt. Ja. Vi mangler bare lige at forsvare 52 minutter mere. Altså, normalt ville vi være faldet på nuværende tidspunkt, så jeg tror jeg altid, godt vi kan klare det. Det tror jeg ikke. Selv ikke, at spioner kan gøre noget. Ja. Så vi har to episoder. Eller... Yeah! Så kan I få en. Det er, I kan få en om to uger. Det tror jeg så ikke lige. Altså, ved... Okay, en i dag og en om tre uger. Ja, okay, altså hvis... I to sidder bare og beskytter min sentry. Takker. Hvad gør vi? Nå, jeg troede bare, vi skulle sidde her og spille ammunition på ingenting. Au! Nej, desværre. Nogen, der kan reparere min sentry? Ja. Eller Epecto Heavy. Hedde du Mark L 0 N? Mark 10? Ja. Mark 10, ja, så har jeg lige set, at du er en slags heavy dims. En slags heavy dims? Må det ikke han bare en heavy? Huha, jeg tror lige, at jeg kommer fra. Undskyld mig, men hvad er en slags er heavy, en heavy dims? Altså, det er pistolen på en heavy. Super. Er det dig, altså, Malik? En af bly. Malik! Ja. Yeah. Nej, det er din... Hvis der står Malik på, så tror jeg faktisk, det er mig. M. Au! Gå væk fra min... Spion.
Og han hedder CID. Ja, okay. Det er utroligt så godt, det holder indtil videre. Ja. Min sensor er level 3 lige i øjeblikket. Jeg kan og min dispenser er level 3. Jeg bygger lige en teleporter. Nikolaj eller hvad? Niklas? Nej. Niklas. Martinik. Ja, jeg kunne lige se dig før. Du er en... Og jeg har bygget en... hvad? Okay. En skam, vi ikke kan tage de der control points tilbage. Ja, det kunne være fedt. Det kan man i den, der hedder capture points. Jo, men det er ikke det samme. Nej. Attack defense er faktisk sjovt. God damn it! Wow! Det er en spion. Bare rolig. Det er ikke noget større. Nej. Sådan er det altid. Det eneste, der er kommet ind, det er spioner. Og vi har efterhånden en ret god position nede ved B. Ups, jeg teleporterede mig selv derover, selvom jeg ikke Mark lige var det, jeg ville. Nick. Jeg er lige... Okay, Nick. Bare kald mig Nick. Jeg kalder ham Nick. Nogle gange. Ligesom jeg kalder ham. Okay, hvad skal det lige for dig? Jeg var ved at dø. Men jeg overlevede. Jeg døde, men jeg... der er en spy. Der er en spy. Vi har en spy i... Jeg spawn. Hader spioner! Mig? No! Mig? Min sensu blev nakket. Hader du mig? Det før eller siden. Hvad? Hvem snakker om at hade? Det gør jeg. Yeah. Jeg hader spioner. Er du tilfældigvis en spion? Oh, yeah. Så er det godt nok surt at være dig. Fordi alle folk hader spioner. Både dem, de er med, og dem, de er imod. Men især dem, de er imod. Jeg har ikke særlig meget liv tilbage, så jeg lige går tilbage, og så tager jeg lige noget liv, og så kommer jeg igen. Ah! Du er velkommen til at bruge min dispenser. Jeg ved ikke, hvor den er. Nå. Ej, det kan han desværre ikke. Han har en aftale. Nej. God damn it! Nu er de alle steder! Hvis man altså... Altså, hvis det er meningen, man skal dø. Er du spion? Okay. Altså, så nej, så er du ikke særlig god til at være spion. Okay, nu skifter jeg identitet. Mand! Identitet skiftet. Okay, det er ikke længere muligt at være ingeniør i den her bane. Jeg har lige reddet os alle sammen fra en ydmygende død. What? Tiden er sat op igen? Nej, jeg døde! What? Okay. Miki, jeg tror, det bliver en lidt lang episode, fordi hvis vi bliver ved med at sætte tiderne op, og vi bliver ved, til at, ved med at overleve... Sorry, guys, men jeg er blevet switchet til blå. Så switch tilbage. Det kan da ikke være så svært. Som om jeg ikke. Som om jeg ikke vil, men... Okay, der er en, der danser. Jeg kan ikke. Punktum. Jamen, jeg kan ikke. Har du prøvet? Der er 12 hos jer, 11 hos blå. Au! Au, I døde. Så jeg er ked af det, guys, men nu er altså desværre nødt til at flambere jer. Det sker ikke. Altså, I er ved at tabe lige nu, så jo. Jeg er også ved at blive sikker skyde dig. Men jeg er ked af at sige det, jo. I er ved at tabe. Nej, det er vi faktisk ikke. Okay, nice. Bare bliv ved med at stå der. Det er fint. Nå ja. Hvad sker der? Bliver han dræbt? Nej. Han er virkelig... Nedslået? Nej, han er virkelig dominerende. Og jeg står i den stilling. Bare glem det. Du får ingen informationer ud af os. Jeg får altid Nej, der var en, der fik informationer ud af folk. Jeg kørte den der.
Jeg får altid invitationer. Selvfølgelig får jeg invitationer. Vil du være med her? Det vil jeg også være. Det er sådan uhyggeligt. Ja, yeah, boksehænder. Gotcha. Med ild i. Au! Hey, jeg var ved at blive dræbt af en spy. Au, au. Au! Jamen, ligge. Gå væk! Jeg er hele tiden ved at blive assassinated af spioner. Jeg har kun 29 HP tilbage. Hvilket var, faktisk var en information. Ved du, hvor færdig du er nu, Niklas? Så er du cirka så færdig, som jeg er ved at slå jer alle sammen ihjel. Det synes jeg, det gik meget godt. Jeg fik da slået dig ihjel. Nej, nej, nej. Hvad sker der for dig? Hvad sker der for dig? Bare lige 14 kills, uden nogen... Åh, vi tabte. We're just so awesome! Ja, yeah, så hvis I to siger bye-bye, Dol. Så kan jeg sige... Hvis de har spejst, du undlader at dø. Ja. Yeah. Nå, hej de ho. Jamen, vi ses da. Yeah. Jeg håber, jeg kommer med igen, så det er rigtig sjovt. Men så siger jeg bare, for så god dvævkrisedag.